energidriktest. Men den der Monster Ultra Red. Det var ikke engang min yndlings, hvad nu det hedder. Monster det hele taget, fordi det var jeg smagte, jeg var helt overrasket, hvor god den var. Men så blev jeg smidt de andre igen, så det. Men det har, men det har i hvert fald været, også været en af mine yndlings sukkerfri energidrikke. Men det havde jeg, hvis jeg har sådan noget kuldegysning på tænderne, så kan jeg ikke drikke den. Men jeg elsker bare at drikke den, når jeg har kuldegysning på tænderne. Fordi så smager den bare så godt. Den er god. Det er helt den bedste, der findes i Danmark. Nå, skal vi lade den top sidste pladsen? Det må være... Ultra Black. Ikke for at lyde racist. Så må det være... Ultra Violet. Ultra Zero i den hvide. Nej, for. Nej, fuck det. Ultra Black, Ultra Violet, Ultra Sunrise, og så Ultra Zero, yes. Og så Ultra Citron, den er fucking god. Så Ultra Red, så Ultra Blue, og så Ultra Paradise. Fuck, så har jeg lavet en den liste, jeg vil lade. Vil hellere have en hel video, hvor jeg forklarer det igen. Jeg lover, at jeg kommer til at lave flere monster videoer stadigvæk. Selvfølgelig min kanal. Like, subscribe alle sammen. Nå, by the way, 10 stjerner ud af 6. Okay.